Jeg hedder Justina. Jeg vil fortælle om en periode i mit liv, hvor jeg har været meget syg og præget af psykoser. Og jeg vil gerne tage jer igennem den rejse, jeg har været på igennem min sygdom, og så ud på den anden side. Når jeg husker tilbage på min barndom, var den præget af angst, svigt og kaos. Oplevelser, som havde direkte indvirkning på udviklingen af min sygdom senere hen. Fra jeg var 10 til 15 år, blev jeg seksuelt misbrugt af min far. Det har sat dybe spor i mig. Som 15-årig var bæret blevet fyldt, og jeg mistede lysten til at leve. Kunne ikke rumme alt det oplevelser i mig. Jeg forsøgte at tage mit eget liv og blev indlagt på en psykiatrisk afdeling efterfølgende. Da det seksuelle misbrug stoppede, troede jeg, at jeg kunne begynde at leve igen. Men oplevede flere flashbacks i form af en mørk skikkelse. Senere hen blev skikkelsen mere og mere fremtrædende, mere og mere levende. Jeg oplevede, at den kunne røre ved mig på et tidspunkt. Det gjorde, at jeg ikke kunne føle mig tryg længere. Jeg kunne slet ikke sove om natten. Jeg havde ude af kroppen oplevelser. Jeg oplevede, at når jeg lå i min seng og skulle til at sove, blev jeg lammet i min krop og ikke kunne bevæge hverken arme eller ben. Jeg kunne høre skridt i et andet rum. Det var så hårdt, at jeg forsøgte at undgå at sove. Ved at tage stoffer, blandt andet. Jeg tog speed i en lang, lang periode, og forsøgte så at indrette mig sådan, så jeg kunne sove om dagen. Spejle, dem kunne jeg ikke rigtig kigge ind i. Når jeg kiggede, kunne jeg lige pludselig se en anden person. Ansigtet var en andens. Ansigtet var helt forvrænget. Personen stirrede ondt på mig. Kunne næsten ikke gå forbi spejle, og det gjaldt spejle overalt. Jeg kunne for eksempel ikke gå i bad i en lang periode, fordi jeg oplevede, at strålerne fra bruseren var røntgenstråler, som gennemfotograferede mig. Kontrol fra det ydre rum. Jeg blev behandlet med antipsykotisk medicin. Det havde mange bivirkninger, uden jeg havde den store effekt af det. Blandt andet tog jeg 50 kilo på. Kort tid efter min diagnose bliver jeg introduceret til Åstedet, som er et værested for psykiatribrugere. Stedet har betydet rigtig meget for mig. Det var en slags fristed for mig, hvor jeg kunne være, selvom jeg havde det dårligt. Jeg har ikke været på Åstedet i mange år, men jeg vil tage ud og besøge den. Og gense stedet, men også de mennesker, som stadig er der. På et tidspunkt sad vi meget her om formiddagen. Altså når folk kom om morgenen, og så sad vi næsten altid her. Og drak kaffe. Og snakkede, og folk de kom dumpende. Det er rigtigt. Ja. Når jeg husker tilbage på tiden, Justine, så husker jeg også, at
Altså, at du havde jo selvfølgelig også gode og dårlige dage, men jeg husker meget, når du var hernede, at det netop også var det der, at have det lidt sjovt. Ja. Altså, at lave lidt pingpong og komme og spille og lige have et par gode timer. Ja. Altså, det kunne du godt lide, det er det, jeg husker også. Og man drillede hinanden, og vi drillede tilbage. Og... Ja. Altså, selvom man har det skidt og har dårlige dage, så er det jo... Er glæden der også, eller hvad man kan sige, ikke? Altså, det smitter også af, ikke? Ja. Jeg har arbejdet i psykiatrien siden midten af 90'erne, og du var jo faktisk den første, jeg kendte, som pludselig brød ud og brød med medicinen, og var ude at se den store verden. Ja. Det var du, og ja, altså for mig var det også, hold op, hvad sker der her, ikke? Bare det ikke er et stort, stort hul, du falder ned i. Ja. Men det har jeg jo ikke oplevet, det var. Nej. Men hvis du sådan tænker tilbage på den gang, du har jo været busstøtter i en del år for mig. Ja. Og så ser du mig i dag, altså... Jamen, for det første, så er du jo sindssygt rolig. Synes jeg. Ja. Ja. Fuldstændig nede på jorden. Mm. Der kunne du godt dengang, altså... være noget flyvsk. Ja. Du er rigtig meget til stede. Ja, det er rigtigt. Jeg havde jo nærmest ikke øjenkontakt med nogen, jeg talte med dengang. Nej, det havde du ikke. Det er rigtigt. Du kiggede rigtig meget ned. Det betyder rigtig meget for mig i dag, at det ikke skal dreje sig om sygdom, fordi jeg føler nærmest ikke, at jeg er syg. Jeg har vanskeligheder. Udfordringer, som man kalder det. Mm. Men det har rigtig mange andre mennesker også. Der er noget, jeg er rigtig nysgerrig på, Stine. Ja. Det er, hvad Årstedet har betydet for dig og der, hvor du er i dag. Det med at være sammen med ligesindet, som også havde vanskeligheder på den ene eller anden måde, og nogle udfordringer i livet. Mm. Det betød virkelig meget, fordi man kunne... være sig selv, uden at man blev fordømt, kigget ned på, ikke? Mm. Du kunne være dig. Ja, og rigtig mange aktiviteter, altså. Hvis det ikke havde været for, at jeg kom her, så havde jeg jo ikke rigtig haft nogle aktiviteter, for jeg kunne jo ikke engang gå udenfor. Det der sociale samvær, som man normalt ikke får, fordi man isolerer sig så meget, når man er syg, ikke? Ja. Jamen, det har udviklet min, kan man sige, kontakt til mennesker. Det foredrag, vi var til her sammen, hvor hende Trine var på, det var det, der fik dig i gang. Ja, så er det jo at få historie fra en, der har det. Det er rigtigt. Ryggraden, ligesom du har. Jeg var jo klar over, at det overhovedet var muligt. Jo. Altså, man får jo at vide, jamen, du er kronisk syg, nu får du lige en pension, og så kan du... have det sådan her resten af livet, og så kan du få lidt tilskud til medicin, for det skal du også have resten af livet. Jeg møder en, som faktisk godt kunne få det godt og gennemføre en uddannelse, så tænkte jeg, jamen mit liv er ikke slut. Det er ikke her, det skal ende på den måde, at det skal... jeg kan huske, jeg kom hjem og trådte ind ad døren, og så råbte jeg til en mand, nu skal du bare høre, kommer der nye boller på suppen, fordi nu skal jeg bare i gang med uddannelse og det ene og det andet, fordi det kan godt lade sig gøre. Så var vi faktisk lige efter foredrag ude og se med mandagsklubben her fra og se Beautiful Mind. Ja. Oha. Ja. Og det var bare det, der skulle til os, ikke? Fordi den var jo autentisk. Ja, det er rigtigt. Og han lever jo med de hallucinationer, han har, ikke? Ja. Da jeg startede på DTU, lærte vi om livets opståen fra atomer og så til helheden. Da jeg så tog den videnskabelige forklaring til mig og holdt op med at tro på Gud, og djævlen og himmel og helvede, det gjorde, at min syner forsvandt. Skikkelsen forsvandt, som jeg jo selvfølgelig har navngivet djævlen selv.
bøgerne gjorde, at jeg kunne finde en forklaring på, hvordan tingene hænger sammen. Det var en stor udfordring at starte på DTU, da undervisning foregik i store auditorier med op til flere hundrede mennesker. Jeg kunne ikke abstrahere væk fra, at folk var tæt på mig og var bagved mig, hvor jeg ikke kunne se dem. Det gjorde, at jeg ikke kunne følge med i undervisningen, fordi alt min fokus og energi gik på, hvad der foregår omkring mig. De år, jeg var der, har jeg ikke brugt kantinen. Der var alt for meget larm og alt for mange mennesker omkring mig. Jeg plejede at spise på parkeringspladser, om ved bygningen, afsides steder på græsplænen. Jeg måtte simpelthen give op. Der fandt jeg ud af, at det var en begrænsning, jeg bliver nødt til at tage højde for fremover. Acceptere den, som den er, og så indrette mig efter det. Efter det tur gik der et halvt år, før jeg var klar igen. Jeg ledte længe efter det rette studie. Faldt så over en alternativ uddannelse inden for naturmedicin. Det tiltrækker mig meget, fordi undervisningen foregik i mindre grupper. Jeg øvede mig i min begrænsninger ved at udfordre mig og eksponere mig for de ting, som var svære for mig. Blandt andet så meldte jeg mig som frivillig til Copenhagen, selvom det ikke lige var den musikstil, jeg plejede at høre på det tidspunkt. Det var en oplevelse, som var meget udfordrende, men det var en oplevelse, som udviklede mig og gjorde, at jeg fik selvtillid og tro på mig selv, at jeg godt kunne ting, som faktisk var svære for mig alligevel. Fik en idé, efter jeg set en film om at vandre, at det var bare det, jeg skulle ud og vandre. Jeg fandt ud af, at der var noget, der hed Hærvejen i Jylland. Fik pakket en rygsæk og tog afsted, hvor jeg så overnattede ude i det fri i shelters, lavede mad over bål, fik mødt nye mennesker, været ude i naturen helt alene på egen hånd. Det styrkede mig virkelig meget. Jeg faldt over templet, hvor de søgte frivillige medarbejdere. Det er et koncertsted. Jeg følte mig bare godt tilpas der. Samtidig med at jeg fik øvet mig på min angst for nye steder og nye mennesker og mange skiftende mennesker. Så nogle oplevelser gør, at jeg får følelsen af, at jeg kan så meget mere, end min sygdom har begrænset mig til.